Goddag og velkommen til et program, der hedder Making Sushi. For i dag, der skal vi nemlig lave sushi. Så hvis I lige kigger ned her, så kan jeg lige vise jer, hvad vi har i. Vi har en Mirinda-dåse, og så har vi de bedste ting fra naturen, skrald og plastikkrus og slikpapir og staniol, sølvpapir og elastik og sådan noget. Og så har vi selvfølgelig også nogle, som ikke er naturens gode, som blade og æbler og bark og sådan noget, som der kommer fra storbyen, som er alt muligt skrald og sådan noget. Og det er simpelthen til sammen, og så er der vil lave sushi. Så jeg skal lige kigge ned, så kan jeg lige vise jer, hvordan vi laver det. Så først så laver vi sådan en lille hul, sådan her. Og så bagefter, så putter vi alle ingredienser ned i, og så skal vi også bare i gang. Jeg vil lige lade være med at spille sådan. Den skal have sådan en, vi kan lige sige til seernes information, at bare fortsæt big, at sådan en Mirinda-dåse, den skal arbejdes godt, fordi det er noget hårdt naturligt materiale. Naturen har brugt lang tid på at opbygge det. Så der, den skal virkelig slås til. Det er dejligt. Så, vi er sådan lidt færdige nu. Vi bare lige her, så slag mere. Det går, altså igen en lille fact. Der er mange ting, som går spild. Altså hvis man gerne vil have 100 gram sushi, så skal man nok regne med 300-400 gram råvarer, eftersom mange ting går spildt under forarbejdningen. Det tror jeg er B, vores ekspert, han kan give mig ret i. Ikke? Ja, det er jo helt ret i, fordi at det er lidt svært at lade være med at spilde lidt. Ja. Så er vi lidt færdige. Skal vi lige arbejde lidt på det. Ja. Og jeg kan også igen sige, at hvis man vil være en god mand, kok, også for rådet, er ikke så stort i dag, så skal man melde sig ind i Harlev Motionscenter, fordi det kræver mange muskler at lave sådan en ret. Det kan seerne vel også se på Morten Brygner. Han er i meget god form, derfor kan han virkelig arbejde igennem. Så er vi færdige. Ja. Så skal vi bare have nogle tallerkener, og dem har vi så ikke lige her. Men det kan I så gøre det hjemme, og så skal I bare have lov til tallerkener, og så bare er det klar til at spise. Og så lige til dagens konkurrence for seere i Aarhus og omegn. Hvis man klikker ind på vores hjemmeside og donerer 100 kroner til Sushi-fonden i Danmark, så har man mulighed for at vinde en special tilrettelagt sushi-mad af B. Ja, så kan man så også pynte lidt med nogle krydderurter. Som eksempel sådan noget, som ikke er fra naturen, græs og sådan noget. Det kan man lige putte over, så kommer ind til storbyen af. Og så er man lige færdig. Så kan man lige pynte lidt med sådan riller i det og sådan noget. Så er det bare nam. Ja. Jeg ved, ja. Og så kan vi se. Alle sammen meget gode sager. Det var alt for i dag. Vi takker for Sushi-fonden.